Som vi jo alle sammen ved, så er der meget, der er gået tabt fra Bibelen. Historier, der er fulde af visdom, og som kan hjælpe os til at forstå livets helt store spørgsmål, er gået tabt. Men heldigvis, så har Allah genfortalt nogle af de her historier til Muhammed. Så derfor kan vi alligevel få lov til at få del i den visdom, der ligger i de her beretninger. Vi læser i Sahih al-Bukhari 278. Fortalt af Abu Huraira. Profeten sagde, Israels børn plejede at bade nøgne, mens de kiggede på hinanden. Profeten Moses plejede at tage bad alene. De sagde, ved Allah, intet forhindrer Moses i at bade sammen med os, medmindre han har brok. Så en dag gik Moses ud for at tage et bad og lagde sit tøj over en sten, og så løb stenen væk med hans tøj. Moses fulgte efter den sten, mens han sagde, mit tøj, o sten, mit tøj, o sten. Indtil Israels børns folk så ham og sagde, ved Allah, Moses har ingen defekt på sin krop. Moses tog sit tøj og begyndte at tæve stenen. Abu Huraira tilføjede, ved Allah, der er stadig 6 eller 7 mærker på stenen fra det vilde teori. Tænk engang, hvis den historie var gået tabt. Al den vigtige livserfaring, vi ville være gået glip af. Tak, Muhammed, fordi du deler så generøst ud af din guddommeligt inspirerede visdom.